weekend. Juli Ådalen, min ven. Der er selvfølgelig hvad? Der er et ekstra point til den, der tager nissehuen på. Der er et ekstra point til den, der tager nissehuen ja, på? Ja, ja. Så fører du den på, så fører du den. Så har vi lige et sådan hurtigt OB-quiz, og så på mig vil I spille om bedst karriere, og så spørgsmål om hinanden. Ja. Ja, så lige lidt hurtigt. Og du håber bare lige en pøvnede. Så, ja, du tager lige pjort for at tage lidt. Så siger vi til sidst, hvem der er mest pjortet i kampen. Så den, der har svaret, er der ham der. Ja. Hvornår blev OB stiftet? 1982. Ja. Hvor mange mesterskaber har OB vundet? Det er satme hvide. Ja. Mange mesterskaber. Jeg tager lige skud til 3. Ja. Kan du over... Og kan du overtale? Det må jeg satme hvide. Overtale? Ja. Nej, det kan jeg ikke. 77, 82 og 89. Okay. Hvor mange pokaltitler har OB vundet? Ja, det er bare fandme med mange år tilbage. Det er sådan 4 jo. Har I vundet 5 på kanten? 83, 91, 93, 02 og 07. Det kan jeg sige. Hvad blev resultatet, da OB vandt på UBA med Madrid 94? Der er en eller anden, der siger 2-2. Hvad blev resultatet, da OB vandt? Hvem har spillet flest kampe for OB nogensinde? Lars Høgh. Og kan du så... Den kunne jeg godt også. Kan du så huske, hvor mange kampe der er? 800 eller andet. Ja. Ja, det kan jeg ikke huske. Det er 117. Ja. Hvem var træner for OB, da vi røg ud til Villarreal lige inden grundspillet i Champions League? Det var Clausen. Ja. Altså lige nu, der fodrer I ham også med de der spørgsmål. Det er i alle den tid, han har været her. Du mener, det er korrupt, eller hvad? Ja, det er sindssygt, det der. Uha. Hvilken træner har siden 2000 stået i spidsen for OB i tre omgange? Trotspæk. Der var lort. Ja, det tror jeg nok. Det er sgu række holden op. Ja, det glemmer jeg også. Nu kan vi svare bare. Ja. Hvem i den nuværende trup har spillet flest Superliga-kamp for OB? Kandemi. Kandemi. Ja, ja. Nej. Det er AK. AK? AK? Ja. Okay. Hvor mange har han spillet? 119. Nej, hvorfor siger Kent Emil? Det er fordi, at den har jeg spillet. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg tænker på. Ja, det står ikke. Ja, det står ikke. Ja, det står ikke. Fint siger Kent Emil. Jeg lyder som om, at hvem der har spillet flest. Nå, så. Hvem i den nuværende trup har fået flest gule kort i Superligaen for OB? Kent Emil. Ja. Der var nogen. Hvem i den nuværende trup har scoret flest mål for OB i Superligaen? Det er Eko. Ja. Og så skifter I til at svare, og man får point for at være rigtig svar, og hvis man svarer forkert, er man færdig. 10 spillere i den nuværende trup har scoret minimum 3 mål for OB i Superligaen. Hvem er det? Minimum? Ja. Altså, vi må svare begge to. Ja, så vi skal skifte til. Ja. Eko. Ja. Helius. Ja. Er det igennem i al den tid, som man har været i truppen her, der har scoret minimum 3 mål? Ja. Ja, det har jeg også. Hvor er det? Hvor er det? Ja, det er det. Ja. Og det er jo sandt i hvert fald. Ja.
Troels. Kløv? Mm. Ja. Fester? Ja. Jeg har lyst til at sige Ryan. Det gør jeg også. Jeg kan ikke huske, hvor mange score. 3. Nej. Hvad er det? JJ. Ja. Ja, JJ selvfølgelig. Og han? Det ved jeg ikke. Og 5 også. Så er det lige der løs. Vi stopper lige inden her. Der er lavet sig en måde. En mere. En mere? Ja. Jamen jeg nævnte en mere jo. Har du ikke det andet? Ja, der. Dem, der har lavet de 10 spillere, det er A.K. Fentersen, Helenius, Kløv, Krev, J.J., Kasper Nielsen, Kadri, Barry og K.E.P. himself. Ja. Det var sjovt. Så går vi over til, hvem ved mest om egen karriere? Hvem ved mest om hvad? Om egen karriere. Egen. Som spiller. Jeg kan starte med mig. Hvem debuterede du mod i Superligaen, og hvad blev resultatet? Altså tæller pokalen også med? Nej. Ja, eller er det Superliga? Nej, det er Superliga. Superliga? Ja, det er Superliga. FC Vestjylland? Ja. 3-1. Ja. Hvad er din største sejr i Superligaen? 4-0. Hvad er det så? Det er OB her til 06. Ah, det er rigtigt. For helvede. Hvad er dit største nederlag i Superliga? Ja. Største nederlag? Ja. Et eller andet siger mig 4-1. Det er Anders OB 4-0. 4-0. Der nåede jeg 3 minutter. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Hvilke hold har du spillet flest kampe mod i Superliga? Hvilke hold har spillet flest kampe mod i Superliga? Hvilke hold har spillet flest kampe mod i Superliga? OB. Anders. Mm. Okay. Det er jo stedet, hvor der var helt dårlig plads over i Møben. Det er jo 30 gange på en sæson. Mm. Hvilke tre hold har du spillet mod i Superliga uden at vinde? Uden at vinde? Ja. FC Midtjylland? Ja. Uden at vinde? FC Midtjylland? FCK har jeg slået. Ja. Brøndby? Nej. Har jeg slået dem? Så kan jeg ikke huske det. Det er højst overraskende. Midtjylland, Vestjylland og Vendsyssel. Ja, der var bare se, jeg mener nok, det var sådan nogle lortehold. Lige nok. Hvilke fem hold har du spillet mod i Superligaen uden at tage? OB. Ja. FC Nordsjælland. Nej. Hvornår har jeg tabt til FC Nordsjælland? Nej, det var det jo for mange år siden. For mange år siden? Ja, det er lang tid siden, men den er ikke med på det. Altså, jeg har ikke tabt til Nordsjælland. For jeg har ikke været med de gange, vi har tabt til dem. Nå ja, så. Jamen, jeg vil heller ikke kunne huske det. Det skal være helt ærligt. Hvem er det? OB? OB, Lyngby, Viborg, Vejle og Helsingør. Derude kommer så Jacob Barrett med, der er 4 OB'er herinde. Rasmus Festersen er en af dem. 1-2! Så bliver der ret. Så er det godt. Hvem debuterede du mod Superligaen, og hvad blev resultatet? I Superligaen? Ja, OB. Silkeborg. Ja. Har du taget det? Kan du det? Vi vinder. Det laver faktisk en assist. Det giver ikke point. Nej. Men skal bare huske. Så et. Silkeborg OB 3. 3. Men du får lige en pjolig for at svare rigtig på det. Hvad er din største sejr i Superligaen? 6-1. Nej. 6-1. Nej. 5-1. Hvad er det? Det er OB 6-0. Ah, 6-0, det er rigtigt.
Det er vildt nok at få en pebernødder for at komme med et rigtigt blømme og silke, og jeg gættede også på tre. Det er helt vanvittigt, alle de pebernødder, du får foræret. Så er jeg fra CS ikke selv. Det gik ikke, det gik ikke. Det var prøv hos dig. Det var Thomas Selvigs afskedskab. Ja, i snedvand. Ja. Til sidst. Hvad er dit største nederlag i Superligaen? Det er 4-0. Ja. Det var OB Randers. Hvilket hold har du spillet flest kampe mod Superligaen? Jeg tror, det er Sønderjyske. Ja. Og hvor mange kan du spille det? Nej, det kan jeg. Det var 16. Hvilke to hold har du spillet mod i Superligaen uden at vinde? Uden at vinde? Ja. Jeg spiller med ham. Højst overraskende. Hvad er svaret? Ja. Vestjylland og Køge. Køge? Ja, Køge. HB Køge. Ja. Hvilke tre hold har du spillet mod i Superligaen uden at tabe? Uden at tabe? Ja. Skal du udfryse fra pinen? Ja, det kan jeg godt huske. Helsingør, Viborg og Vendsyssel. Ja, det er det. Ja. Hvad ser du på pinen? Tror Baskin før med 1 eller 2. Ja. Ja. Før der er med 2. Og så har vi spørgsmål om hinanden. Hvor mange kampe har modparten spillet i Superligaen? Det kan jeg ikke huske. Det er ikke huske min egen. Nej, jeg vil heller ikke. Ingen af altså. Jeg ved ikke engang, hvor mange selv, jeg spiller også. Jeg har spillet 104. Ah, du er over 100, men er det lidt mere? 115. Det er jeg husker. 162. 162? Ja, og i øjeblikket må spille 80. Ja. Hvor mange af kampene har været fra start? Perfekt. Hvor mange har Barry spillet, siger du? Jeg har spillet 80. 80. Han spillede i hvert fald 60. Nej. 70. Jeg får det lidt for ikke. Ja, okay. What? Hvad sker der, mand? Hvordan er det brosen? 162, altså... Har jeg spillet 162 i Superligaen? Ja, du har spillet 162 i Superligaen. Og hvor mange er fra start? Ja. Ud af 162, det er jo sindssygt. Jeg giver det et hint. Ja. Siden jeg har været skadet i... Ja, men det er også det er det, jeg ved. Det er det, jeg ved, og det er også derfor, det er fucking svært at sige ud af 162. Der har du spillet... Du er meget skadet. Ligesom mig. Ja, hvor skal jeg sætte dig? Høj 80 måske? Ej, det er 124. 124? Ja. Okay. Så vi har er det meget sådan, set, sådan set begge to været meget konstante i jeres starter i klubberne. Ja. Hvor mange mål har modparten scoret i Superligaen? Du har scoret 7, 6. Nej. 5. 4. Er det ikke fint? Jo, det var det fint. Ja, mener nok. Jeg spurgte de sidste to, så. Ja. Og hvor mange er valgt i med? Ja, hvor har 162. Det var 160. Ej, så mange. Er ned? 32. Ja. Så var 32? Ja. Okay. Hvor mange gule kort har modparten fået i Superligaen? Ud af 162, der er Baskin fået 25. 13. Ja, det er
tænkte nok ikke. Hvad den har fået? Du får ikke så mange. Nej. Du har fået 5 max. Har fået 10. 10? Ja, jeg har haft en container. Ja. Hvor mange røde kort har modparten på i Superligaen? Røde kort? Ja. 0. Ja. Ja, den er fandme også nem. Jeg har fået 10 gule kort, selvfølgelig har jeg ikke fået noget rødt. Sådan, ja, vi skal videre. Ja, så har du nogensinde fået rødt, en lille syg plan? Jeg har den. Har fået et. Har han fået et? Ja. Okay. Og så er det til drakkerskin. Hvem var modstanderen, da Barrett kom ind og spillede 10 minutter på Danmark ved OL i Brasilien i 2016? Til OL? Ja. Det er drakkerskin, det er bare hun. Ingen gang selv huske. Er du glad? Nej. Det ved jeg ikke. Nå. Jeg kan sgu da godt huske det, så. Ja, hvad var det så? Sydafrika. Så er det dig. Okay. Ja. Hvem spillede Danmark mod, da Baskin spillede et kvarter i hans eneste A-landskamp tilbage i 2011? Hvad modstander var? Ja. Hvad? Sækpiver og sådan noget der. Skotland? Ja! Okay. Jamen, så har vi jo... Jeg har lige en ekstra herinde rundt der. Vi snakker med Mathias Grever. Vi skal ikke gætte, hvad han svarer her. Skal vi gætte, hvad han svarer? Ja. Hvem er den dårligste taber? Ja, jeg altså, er mig og ham? Jeg tror, ja. Hvad Grever han svarer? Ja. Den siger godt skidt. Jamen, jeg synes ikke, der er nogen af dem, der sådan er vildt dårlige tabere, men nu har vi lige siddet inde og spillet lidt kort, og Baskem, han tabte lidt, og han var ikke helt tilfreds, så den må vi give til ham. Hvem er træneren selv? Det er også Baskem. Altså, jeg er også to. Det er Baskem. Min nej, det er fornøjelse, at du sidder og siger det. Tro mig, jeg bruger det imod dig, når du kommer ind i omklæden. Over for dig, ja. Det er det jo begge to lidt, vil jeg sige. Men hvad hedder han? Baskim er jo en del af den her anførgruppe her, så den må vi give til ham. Det var mest temperament, det er også Baskem. Ja, det tror jeg, Baskem har. Fansen, ej, det må også være Baskem. Det er ingen klub. Jeg tror, de er begge to rimelig højt op i fansens øjne, men... Men det må være den hjemvendte søn, Baskem Kattring. Ja. Føler du også lidt som en hjemvendte søn? Ja, på en eller anden måde gør det. Hvem har det hårdeste skud derovre, Baskem? Altså, er der kun Baskem? Det er der meget enig i det, hvad jeg gør. Ja, det er dig. Den vil jeg også give til Baskem. Under kampen. Den tror jeg til gengæld, jeg får. Tror du det? Ja. Det tror jeg. Så tænker du, at Greve har spillet ved siden af mig? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men du ved, skal vi ved dem 2 pivner om? Ja, vi ved 2 pivner. Okay, det er ordentligt. Ja, det er ordentligt. Jeg tager den på min. Der er ikke nogen af dem, der råber vildt meget, vil jeg sige. Men nu spiller Barrett sådan lidt nede bagved, så jeg vil da håbe, han råber lidt frem i banen, fordi han kan ligesom se det hele. Så skal vi ikke sige Jacob Barrett? Hvem fortæller de dårligste vittigheder? Der er sgu ikke nogen af os, der fortæller. Nej, men du gør du. Ja, men godt, så siger jeg Baskem den her gang. Okay, så tager vi en pøl ned på det. Ja. Der er ikke rigtig nogen af dem, der har den store humor, så jeg tror, at det er lige ringen, tror jeg.
spørgsmål. Hvem kan synge OB op i top? Hvem der kan synge den? Mm. Ja, du vil slå sig. Ja, det kan Barrett. Ja, det må nok være mig. Det tror jeg Barrett kan. Barrett, han har sådan en ting for lidt gamle danske film og du ved, sådan lidt gamle, så jeg tror sådan en gammel slagsang der, det vil lige være hans kop te. Du får 5 pebernødder til sømmeren. Ja. Hvad gør jeg? Du får 5 pebernødder til sømmeren. Ja. Må jeg lige se, hvor mange har været. Altså, for det første så har jeg valgt at tage nissehue på. Jeg skal same, ikke same. Nej, jeg tror heller ikke, jeg tager også en pebernød fra, fordi den gav du ham på bevilling. Fordi at du er hans fan, og det er fint nok. Hvor mange har du så? Nej, jeg har jo på vidt ham. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fuck, det slår jeg ikke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, nu skal jeg tage, så jeg må det. Nej, jeg nægter. Jeg har siddet med den her nissebo her på. I dag skal vi ikke til at bruge på det. Var det det, eller hvad? Ja, jeg har lige... Vi kører en lille konkurrence med nogle OB-t-shirts og sådan noget, så fordi du har vundet basken, kan du ikke trække ind i nærmere. Hvad skal jeg gøre? En vinder? Bare trække sin navn op. Det er jo sindssygt, at jeg ikke ved, hvor mange pokaltitler vi har vundet. Ja, det er faktisk også, du burde have vundet meget mere overlejt. Det er jo pinligt, jo. Er du bare trække ind i den? Bare ja. Simon. Svaling. Der er lige nogle brænder til. Nå, det lyder så vanskeligt. Hold da op. Jul igen. Jul igen.